Min metode til at høste Semi-Thick Graslis, det er, at jeg finder lige, hvor Tuberose tibia er her, og så kører jeg lige lidt ned, og så hen over fingeren her. Så kan man høste, laver vi lidt større hul end normalt, men så kan man palpere senerne her. De ligger her. Kan vi lave hul i. Bare en fin Madsen-vogn, tak. Kan man se senerne hernede. Har du en senkrone? Nej, det er fint, jeg bruger bare den her. Og så har man senerne der, så kan man strippe dem. I gamle dage så høstede man med længdegående, men der fik man jo problemer med den med nervegren, der kørte henover, det vil sige, at man fik mange store føleudfald, så derfor så gjorde vi i Aarhus det, at vi høstede gennem tværincision. Og heroppe, nu viser jeg, hvordan vi gjorde dengang. Kører sin saks op. Og så kan man jo se op under her, man kan frilægge scenen her, så skal man have cirka 10 mm nu. Kan vi gøre sådan der. Så er der en lille smule konvergerende. Nu ved jeg godt, den er lidt for bred, det her savkling, men normalt vil man køre med 10 mm savblade. Karen, kan du ikke lige hamre på den der? Yes. Så løsner man den lige langsomt. Så bliver man bare ved til, at man føler, at den nu, at den lige løsner lidt en gang til. Ja, nu er den løs, nu skal jeg bare lige have den vippet ud. Her er der en smallere en, eller og en gang til. Og en gang til. Så vi kan vippe den ud. Yes. Den var blød. Og så tager man sin kniv, eller sin saks. Jeg skal lige kunne se noget også. Ja, sorry. Ja. Normalt så vil man have en, der lige holdt op her. Karen, kan du ikke lige holde op her med en Langebæk? Eller vil du have en Langebæk, fint. Yeah. Det er bare en enkelt Langebæk, det er fint, hvis du lige sætter den ind under der. Så kan man lige køre op under her, så kan man lige se op langs med. Så kører man helt op til tippen heroppe. Fint, tak. Jeg sætter staven med en finger, så man lige holder den. Og så gør man det samme med graften her, man banker den løs. Og en gang til.
En gang til. Ja, en gang til. Ja, okay, så kan man lige fri der, så skal vi se, vi skal lige op under der igen. Jeg klipper det væk. Vi prøver at køre ned der igen. Og nu kommer jeg. Jeg kan ikke se en ski her nu. Nej. Ej, vi vil have, det kan lys. No light, please. Nej. Jeg tror, det er fordi, det er dårligt så. Ja, så lige den op der. Sådan der. Så fik vi en graft ud her. Så tager man lige en lyr. Og så kan man lige lave den sådan, at den bliver lidt torpedoformet oppe i toppen. Så det er den proximale klods, den her. Så laver man 2 huller. Det er først den ene vej, og så på tværs. Det her var et eksempel på, at man kan bare bruge en hvilken som helst sutur. En til. Og så se den anden, den går jo på tværs. Så får man lavet sådan en bådformet. Så man trækker. Så har man graften, der bliver trukket op. Det er proximalt. Så skal man selvfølgelig trimme graften til, så den kan du holde den der? Og igen tilsvarende. Men det her, det er en fin graf til patellas, altså, som så bliver kørt op, og den her, den kommer så op i proximal, og den her distal. Og man kan jo vælge, hvilken fixation man vil. Man kan bruge skrue, man kan bruge, suspensions, det er tightrope, whatever. Men det er princippet af patella, bone patella tendon bone. Nu gennem en lille længdeincision, ikke ret lang, nu laver jeg den lidt længere. Og så laver vi den lige sådan lidt tydeligere. Igen her. Bruger knivsblad til lige at markere bredden. Ja, det er okay. Så igen, du støtter med en hånd her. Så kører man lidt skråt på. Yes, og en til. Yes. Så tager vi lige en kok op og gør den. Den lader derovre. Så, den måde jeg lavede det på, det var, så kører man op langs med graften. Skiftevis fra side til side, og sørger for ikke at komme for dybt. Så man hele tiden bevarer scenemateriale. Eller synovium, til at blive lukket. Du tager en lange begin der, gider du det? Yes. Og det er vigtigt at bruge et stort knivsblad, fordi at man kan bruge det, altså hvis man bruger et lille knivsblad, så bliver det for hakket. Nu har jeg fået hul i synovium hernede under. Det er svært helt at undgå det.
godt lige prøve den der klipper der. Der har du så også lige måler på. Ja, så jeg går lige sådan her. Og så løsner vi lige hernede for neden. Det er sikkerheds, og så kan du klippe, hvor du er. Det er 9 mm, eller 9 cm. Ja. Fint graft, og der er jo kun en hul ind i kar. Så, og det plejer vi så at lukke med fortløbende vikryl. Yes, tak.